Jeg har i dag taget den her fine Mercedes E300e i stationcar-udgaven, en benzinhybrid. Bilen, som står her, er udstyret med det, vi kalder en premiumpakke. Det vil sige, at du får nøglefri døre, du får multi-BM LED-lygter og du får 360-graders kamera. Udover det, så har du det, der hedder en førerassistentpakke, så det vil sige adaptiv fartpilot, styringsassistent, blindspot og meget andet lækkert. Derudover så har den elektrisk svingbart anhængertræk, hvor du må trække 2100 kilo. Og udover det, så har den en elektrisk rækkevidde på 54 km. Skulle det være noget for dig, så tøv ikke med at komme forbi Stengårdsvej 19 i Middelfart, hvor den står til salg.